gør det kedeligt. Så nu holder vi dem indenfor. Bare lige passe på svinget. Ja. Så lås den på. Yes. Ham med den bøsse. Jamen for fanden. Hvad? Ja. Det er Det er noget lidt andet end det jo. Ja. Jeg må sige, det er jo også næsten dobbelt op. Jo. Og du kører meget til det var herfra, at jeg synes, der er svært. Var det svært? Jeg havde jo længe gået de her nogle næste. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet, men altså, jeg har ikke svaret, fordi jeg tror ikke, der er særlig meget. Ja. Nu står den så åben her, men nu låser den så. Og så kan man jo bare låse op igen. Er man en af dem, der ligesom tager nøglen ud og lægger den i bilen, så kan man faktisk ikke få lov til at låse den. Det kan man. Så man kan ikke glemme bilen, eller nøglen i bilen. Samtidig med, hvis bilen står tæt, og man enten forlader bilen med nøglen, så vil den sige samme lyd. Og så videre og så videre. Eldelen, ladedelen, den sidder oppe foran. Og det er bare, når bilen er låst, så er den her også låst, og nu er bilen åben, så er det bare sådan her. Og der er 2 stik. Ja. Det er almindelige og turboen. Ja. Hvis du tager plads i, så kan jeg vise knapper, og vi kan sætte din telefon til, og... Ja. Meget kønligt. Fanden, jeg kommer ikke en helt sprit ny bil, det var for fanden. Ikke? Jeg siger, det er jo helt underligt at komme ind i en helt ny bil. Ja. Efter 6 år. Vi skal bruge lidt strøm. Ja. Så det er jo... den vil jeg gerne have, at man altid holder bremsen i bunden, når man tænder og slukker. Og det er de der 6 bip, der kommer. Det er Kias måde lige at sige, godt, vi er klar til at køre, men husk lige at tage sele på. Og de kommer så og vender tilbage, hvis man kører over 20 km/t. Så starter den altså forfra, så stopper den ikke. Men ellers skal vi starte med at forny sig sådan her ud. Ja. Og der er lidt flere indstillinger, hvis man bladrer den der vej. Hold da op. Ja. Og der er også direkte knapper ind til setup. Så skal man have det. Hvis man skal have en telefon på. Nu skal jeg nok lige lade den sætte til Bluetooth, så sker der ikke så meget. Sådan. Du skal også gå ind i din menu og vælge Kia Motors. Den var øverst deroppe i Bluetooth. Nej, det var... Den der. Så nede i bunden skulle der komme noget af Kia Motors. Det er de gamle. Den gamle. Men der er jo kvinder får løbe et hav af meter, muligheder. og det burde. Ja. Prøv i sang. Yes. Vi har jo mappet, og hvis man gerne vil sætte en destination, så går man ind i navigation i stedet for. Og der har du alle mulighederne. Og selvfølgelig et par favoritadresser, hjem, kontor, man kan lave dem, som man har lyst til. Ja. Vi sætter dem her, fartvarm her. Du har også parkeringssensor bagved. Hvis man skal have en cykel hængende eller et eller andet, så den ikke skal larme hele vejen, så kan man slå dem fra der. Okay. Og så er der jo driving mode. Der er jo også øko, dynamic og sport. Eller sådan noget. Og det kan man sætte op i, det kan du se op i skærmen, når man trykker for gangen. Håndbremsen er jo elektronisk. Man skal se det ligesom en gammeldags håndbremse. Når man trækker den, så trækker man den, og når man skubber den ned, så slipper man den. Okay. Så bevægelsen skal ligesom indikere den gammeldags. Sådan der. Så er I trukket. Så kan jeg godt slippe det. Det kan jeg så også. Den står også altid i parkeringen, når den starter. Ja. Så der triller den heller ikke nogen steder. Hvis du tager sele på og lukker døren og sætter den i drive, ikke at du behøver at gøre det, Okay. så slipper den faktisk håndbremsen selv, hvis du trykker på speederen. Okay. Men er døren åben, og du ikke har sele på, eller ikke har sele på, så siger nej, du mangler lige noget. Så det kan man overse. Ja.
Vi så et drive der. Så kører vi sgu. Det er da helt vildt det her. Den siger natter. Dejlig ny bil. Det kan man altså godt vente til at se det her. Det er da helt 100. Jeg kan godt mærke, at man skal passe lidt på den der fundelæg. Man er vant til at lige at skal give den lidt mere i den gamle. Jamen, det er også noget helt andet med den gamle bil.โอเครถใหม่ของคุณสามีเป็นรถไฟฟ้า 100% เพิ่งไปเอามาวันนี้ใหญ่กว่าที่เคยใช้โอ้ยแพงน่าดูเราจะเข้าได้ไหมนี่ไปข้างในโอ้มาพอหายก็รักแชสกเตียเห็นใครเต้นเนี่ยอันนี้ข้างEr der masser af plads til din bil? Ja, ja. Altså. Ja. Så jeg skal have sen på højen. Ja. Konen tager single på. ไม่มีเกียร์แต่มีแต่ปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะยังไม่มีเสียงอะไรเลยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะแค่กดปุ่มnavigation ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะคาร์ดิโอต่อไปก็ไม่ต้องใช้มือถือหาทางแล้วนะคะมาดิอันนี้นะอันนี้ Op. ฮะโว้ดึงเห็น Den er der. ฮะ Og så kører ปกติเราจะเห็นว่ามันมีคาดเบรกคาดมือนะคะอันนี้ปุ่มเดียวปุ่มเดียวอันนี้นะไม่มีแล้วจับคาดอย่างนี้ใช้แค่ปุ่มอย่างเดียวอีฉันต้องเรียนรู้อ่านเต็มอีกแล้วขับกันแล้วนะคะนิ่มไม่มีเสียงเลยโอเค GoPro นะคะเราจะมาทดสอบ GoPro ด้วยDeroppe, eller skal vi den samme vej? Den kan sang dig, men så kører de ind i Søborg? Ja. Okay, så vi kører bare lige over, så den vej vi kom. อันนี้คือการทดสอบนะคะมีปุ่มนะstore bilเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตายเลยแบตเตอรี่เหรอโอ้ยนี่กดน็อกหัวดินี่คือแบตเตอรี่เหลือประมาณ 95% อันนี้เราขับกลับบ้านนะรถจะค่อนข้างใหญ่กว่า2 คันแรกที่เราซื้อนะค่ะแบ
แต่ไม่มีเสียงเลยนิ่มมากฮะhvor vej skal du Kør den vej, som vi kom fra, mor. det er der vej I kom Men det er for, du kan ikke dreje den vej nedad. Du skal lige over. okay Du kan dreje til højre. nå Skal du ikke dreje ud der? okay